lige præcis korrekt, for vi lægger nemlig ud i godt selskab med den vestjyske rockveteran Johnny Madsen. Han er aktuel med et nyt album, hvor han åbner døren ind til et meget dybt personligt plan, som har forbindelse til omstændigheder tidligere i hans liv, som så har fulgt ham lige siden. Dermed velkommen til dig, Johnny Madsen. Tak skal du have. Vi skal tale lidt om, hvad det er for en Johnny Madsen, der kommer til udtryk på din nye plade. Ja. Men allerførst så vil jeg gerne lige spørge dig. Du er jo en garvet rotte i faget. Det må jeg gerne kalde dig, ikke? Mm. Du har udgivet dit 15. album nu. Er det virkelig? Kan du godt alligevel stadigvæk få sådan lidt sommerfugl i maven over at sende et nyt album på gaden? Nej, men jeg må lige undskylde til dig og til seerne, at jeg har ondt i halsen og forkølet. Jeg er tv-hold på Fanø her den anden dag, og de har det med at slæbe mig op på stranden. De tror, jeg går på den strand konstant. Ikke? Den forbandede strand, den kommer jeg kun til, når det er. Og det eneste, jeg får ud af det, det er forkølelse og så videre. Hvor var det, du spurgte om? Ja, men jeg ville egentlig bare spørge, om du stadigvæk godt kan få sommerfugl i maven over og sende album på gaden, når nu du er så rutineret? Ja, altså, det er jo en lang proces. Og jeg har det sådan med jeg kender jo hver et komma og punktum og hvert ord, som er vendt og drejet. Og nu hører jeg ikke den her plade før om 2 år. Så kan jeg vurdere det. Fordi jeg kan ikke vurdere, om det er godt eller skidt. Tiffan siger, at det er enormt godt. Det er fint. Så er det i orden. Så stoler man på det. Jo. Ved du hvad, vi skal lige kigge lidt på, hvad det er, der har været kendetegnende for dine sange gennem din karriere. Okay. Det er rock and roll tilsat lidt blues. En byråkrat, lege kunstner. Og så har Johnny Madsens egne tekster altid været en anelse abstrakte. Han sagde, whoopsi, boosi, moosi. Han kunne vi ikke lide. Lidt ligesom de malerier, han også er blevet kendt for at lave. Jeg kan huske, da vi var børn. Den levende musiklegende fra Thyborøn. Vi sad og kigge over akvariefisk. Kommer for alvor frem med sine tekster i slut 80'erne, hvor han både beskriver samfundets lille mand og, det var det færre, og forholdet til en fast følgesvend, nemlig spiritusen. Og når man drak hans færgevand, det er Danmark et dejligt land. Så fra et snørklet tekstunivers, der er budt på albumtitler som og hold nu godt fast. Den blinde lotterisælger sidder ganske stille på et flerfarvet lysterfrø og kigger opmærksomt ud mod havet. Så er det en anderledes Johnny Madsen, vi møder på det nye album med den korte titel Godt Nyt. Blomsterglæden i en tidlig morgen. Ja, på den måde nåede vi jo så frem til det nye album, og der var den strand jo. Godt nok, ja, det var den. Ja, ja. Hvad er det for en Johnny Madsen, vi møder på Godt Nyt? Ja, men nu så jeg lige i dag, vi har haft nogle interviews i dag, hvor der var en pladselskab, der havde skrevet, at det var en mere dybsindig Johnny Madsen. Det synes jeg nu altid, det har været. Det lå ligesom i det, om man bliver klogere med årene. Det ved jeg ikke, om jeg gør. Altså, jo, selvfølgelig gør man det, men jeg synes også, da jeg var 14, var der ting, jeg vidste bedre end jeg ved nu. Når man tænker på ens første kys, og det skal man jo igennem, ens første kys. Og det, for mit vedkommende var det jo så tobakshandlerens datter i Thyborøn, Bodil. Og nu er det sådan, at vi kan ikke i Thyborøn, der kan man ikke sige, jeg elsker dig, eksempelvis. Men jeg kan huske, jeg kiggede hende i øjnene, og så sagde jeg til hende, i stedet for at sige, jeg elsker dig, så sagde jeg til Bodil, du er ikke specielt uappetitlig. og den gik ren ind. Hun var, det var det bedste, en havde sagt. Og taget betragtning af, at det foregik på pigetoilettet på Thyborøn skole, så var det jo egentlig velvalgt. Ja, det var vældig romantisk. Ja. Men så må jeg da sige, at man er imponeret over, hvor god du er blevet til at tale om dine følelser på den her plade, fordi du giver et indblik i dit følelsesliv, som du så ikke har vist før. Ja. Jeg vil godt lige citere en strofe fra en af sangteksterne. Ja. Der skriver du,
Aldrig mere skal jeg se dig ved dit vindue. Aldrig mere skal jeg høre din latters klang. Mm. Hvem er det, du skriver om her? Ja, det er jo så min afdøde datter, som jeg skriver om. Jeg tror, det er mit vindue og ikke hendes. Men never mind. Det kunne det godt have været. Jeg havde jo en datter, der døde, og det er selvfølgelig en stor sorg, og sådan er det. Og hver person har noget at bære på i et langt liv. Men så sad jeg nede jeg vidste, det var en håbløs opgave at begynde at skrive en sang om hende. Men så sad jeg en aften og kiggede ud på Gibraltar og Marokko. Og nu skal jeg lige sige, at når man er inde i den verden, det jeg skrev sangen, for mange, mange år siden, knækkede jeg en kode, der gjorde, at jeg kom ind i en fantastisk verden. En meget dyb åndelig verden, hvor faktorernes orden var ligegyldige, eller i hvert fald anderledes. Og jeg vidste godt, at det var et spørgsmål om tid, inden jeg kom til at skrive de sange, jeg har skrevet uden for sæsonen. Færgemand og hvad det nu hedder, osv. Og der sad jeg en aften og kiggede på stjerner dernede. Og pludselig, uden jeg selv ville det, blev jeg trukket ind i den verden. Mm. Hvor ordene ligesom kom til mig. Der var ikke noget at gøre. Der var ingen vej udenom. Den sang, jeg skrev, var under en halv time. Fordi det var ligesom om, jeg blev givet ordene. Jeg skulle bare skrive dem ned et eller andet sted. Mm. Det var ligesom min hyldest et eller andet sted til hende. Men den er jo også almindelig gyldig et eller andet sted. Dybest set handler det jo om, ikke bare om hende, men om alle, der bærer på en sorg og så videre. Jeg synes lige, vi skal prøve at høre en lidt længere bid af den sang. Ja, tak. Kun et lysglimt fra den fjerne stjerne og et havgus, der snød som min kæm. Og de stunder, hvor timeglasset blunder, blomster glæden i en tidlig morgen. Blomster glæden i en tidlig morgen. Det er dejlig smuk musik. En anden, der helt sikkert også har synes, at det her var dejligt og smukt, det er den mand, som har produceret albumet Chief One. Og ham har du jo også taget med, så har du ikke lyst til at komme ind og gøre selskab og være med i samtalen her? Ja. Så I to kendte jo slet ikke hinanden, før det her samarbejde de gik i gang. Gud bedre. Hvad for et indtryk gjorde Johnny Madsens tekster på dig, da du skulle beslutte, om du havde lyst til at gå ind i det samarbejde? Altså, jeg sad i hans galleri på Fanø, og så sad han med sin guitar og spillede 15 sange, han lige har skrevet. Blandt andet det her, og da jeg hørte det her, der kom tårerne, og så vidste jeg bare, at det her, det var en fantastisk livsopgave for mig. Jeg ved godt, det store ord, men altså, musik er aldrig ligegyldigt, og når man sidder sådan et sted med sådan en mand, man ved, der har lavet så mange fantastiske ting, og man så har fået den opgave, så bliver man sgu ret glad. Mm. Så... Men faktisk havde du jo slet ikke rigtig tid til det. Tid til at producere det. Da jeg fik opkaldet, og kiggede på min kalender, den var sådan helt booket, og så kastede jeg den bare ned, prøvede at få ødelægget kalenderen, bare for at få fjernet alle de der ting, der var i kalenderen, fordi jeg har hele mit liv drømt om at lave tre plader. Det var Kim Larsen og Otto Brandenborg, og så manden ved siden af mig, så det var klart, at der måtte jeg simpelthen bare sige til alle andre, at jeg kan ikke den dag. Og så hellige mig det her, fordi det er virkelig en stor ting for mig i hvert fald. Du har simpelthen opfyldt en stor drøm hos Chief One der. Ja. Men jeg vil også sige, at Otto Brandenborg, det måtte have været en stille plade at lave med. Jeg har ikke holdt til at lave den lille plade med ham i hvert fald. Men umiddelbart, så jer to sammen. Det er jo ikke sådan det helt oplagte match, tænker jeg. Altså en hiphop-dreng og en vestjyde. Hvad er det, der har fået jer to til at tænke, at vi tror på, at vi kan lave noget interessant ind i det spændingsfelt? Jamen altså... Stort set alle de CD'er, jeg har lavet, det har Knud Møller og mig stået for, fordi vi er rockdrengene, og det kan vi selv sørge for, og så videre. Ikke?
Og da jeg foreslår Chief, så siger jeg, lad os da prøve for at få et nyt sprog. Alting er spørgsmål om sprog. Ikke? Og vi mødtes, ikke? Og så finder jeg jo en utrolig sart, i ordets bedste betydning, sart, kærlig, indlevelserig mand, som har utrolig meget forstand på musik. Og jeg så billedet op ved ham, hvor hans far spillede, han spillede trommer i Clifters i gamle dage. Det kan ikke være helt galt, det her, ikke? Og Tief er nok den, jeg har mødt, som ved mest om musik. Altså, du kan ikke, han ved sgu alt. Ikke? Jo. Og så det var det at få tingene til at hænge sammen rent psykisk, som det skal være i min verden. Den instrumentering og den måde, han lavede det på, var vildt imponerende. Det må jeg indrømme. Det var det. Hvordan har samarbejdet så været for dig? Det er jo rosende ord. Jamen altså, kæmpe ærefrygt at træde ind i det univers. Ham og Knud, som jo bare er Knud Møller, som er verdens bedste guitarist, ikke? Og så sidde med de drenge op i Jylland og være langt væk fra København, og så sidde der, og så skulle tage det der kæmpe store ansvar, og de har aldrig haft en producer før, alle de der ting. Men jeg tror bare, der gik, altså om det er, fordi vi begge to trives på en ø, Amager og Fanø, eller der var bare et eller andet, jeg tror, vi har et fælles sprog. Og da vi så begyndte på de her sådan, sessions, faktisk havde vi lavede det hele meget, meget hurtigt, og de første dage, der kan jeg huske, der gik Johnny sådan rundt lidt og lurede lidt, altså, hvad er nu for en københavner, der kommer her? Og jeg kørte musikerne meget hårdt, fik dem ikke til at tale, fordi så begynder de at tvivle, og når musikere tvivler, så går det helt galt. Så det var bare med at fodre dem med en masse arbejder. Johnny holdt sig lidt tilbage, og på et tidspunkt gik jeg ud til ham og sagde, jamen nu er vi sgu ved at være færdige med pladen. Mangler bare lige at få din sang ind. Men det når vi jo nok ikke, så vi er nok nødt til at lave dem i København. Og så da jeg nævnte ordet København, så er det ligesom, nå. Og så gik der en halv time, og så gik jeg ind og sang 7 numre i en streg. Ikke? Så jeg fandt ud af, at jeg kunne bruge ordet København til det, ligesom sådan at tvinge ham til noget, når han ikke rigtig gad. Så laver vi det i København og sådan. Sådan der. Det er i hvert fald meget tydeligt at mærke, at I igennem samarbejdet har fået enormt stor sympati for hinanden. Det har meget, været en fornøjelse. Meget respekt. Ja, det kan man mærke. Ja. Det har været en fornøjelse at have jeres besøg. Tak for det, og held og lykke med albumet, som jo udkommer i den her uge. Ja. Tak. Tak. Og lad os så tage et kig på nogle